Goddag. Er du lige ude og inspicere? Ja. Hvad? Hygger du dig? Hygger du dig? Nå, hvor er det dejligt. Hej, venne. Nyder du din sommerferie? Ja, du skal være her i lang tid. Du skal være her i lang tid. Du skal faktisk være her i 7 eller 8 uger. Ja. Og i dag er du her på din dag nummer 2, tror jeg da. Ja, du er lige kommet. Og du er så sød. Nu er du ude og flyve lidt. Hygge dig lidt. Ja,